Nu kan du endelig få et fejebakkesæt, der virkelig kan gøre rent. Vi introducerer den nye Rubber Brush med tilhørende fejebakke fra Star Clean. Normale børstehår separeres let og efterlader derfor ofte støv og snavs. Rubber Brush gummibørster derimod danner et helt tæt filter, der fanger alt snavs og affald i blot et enkelt strøg. Ideelt til et utal af rengøringsopgaver rundt om i hjemmet. De bløde gummibørster ridser ikke sarte overflader, hvilket gør den ideelt til træ- og laminatgulve. Også super på tæpper. Gummibørsterne bliver elektrostatisk opladet under brug, så den nærmest tiltrækker støv og snavs som en magnet. Rengøring af tæpper på trapper har aldrig været nemmere. Rubber Brush kommer ind i et hvert hjørne helt uden problemer. Hunde- og kattehår kan være noget af en udfordring for almindelige børster. Men også dette takler Rubber Brush med lethed. Den tilsikrer, at møbelpolstring og tekstiler aldrig har set bedre ud. Og fordi børstehårene er fremstillet af gummi, kan Rubber Brush bruges både våd og tør. Selvfølgelig forsynet med et praktisk hul til nem opbevaring. Super til at skrubbe bilfælgene med, og hvorfor ikke også give bilens indtræk og motter en dybdegående rengøring. Den er lige god til såvel læder som stofindtræk. Og med fejebakken kan sågar væske hurtigt samles op. Så klar alle dine rengøringsopgaver i en håndevending med den nye Rubber Brush og tilhørende fejebakke.